For meget UV-stråling kan give modermærkekræft. Men den gode nyhed er, at 9 ud af 10 tilfælde faktisk kan undgås, hvis vi tænker os om, når vi er i solen. Men først, hvad er UV-stråling egentlig? UV er en forkortelse for ultraviolet og er en del af solens stråling, som du hverken kan se eller mærke. Når vores krop bliver udsat for UV-stråling, kan vi få både rynker, øjenskader og pigmentpletter. Som en forsvarsmekanisme danner din hud stoffet melanin, som er et pigmentstof, der gør huden mørkere. Det er også UV-stråling, der giver solskoldninger og øger risikoen for modermærkekræft. Hvor hurtigt du bliver solskoldet afhænger af din hudtype. En gennemsnitsdansker risikerer at blive skoldet efter 20 minutter i den danske sommersol, og hvis du rejser sydpå, går der endnu kortere tid. Og hvordan ved du så, om du er blevet solskoldet? Lige præcis. Du er solskoldet, hvis du oplever rødme, smerte eller blære på huden. Ved solskoldninger bliver hudens celler nemlig beskadiget, så kroppen er på overarbejde, når den skal udskifte mange hudceller på én gang. Og vi skal passe ekstra godt på børn og unge. UV-strålerne er nemlig særligt farlige for deres unge hud. Fra april til september kommer UV-indekset typisk over 3 i Danmark, og så er det nødvendigt at beskytte sig i solen. I den danske sommer kommer UV-indekset aldrig over 7, men i landene omkring Middelhavet er et indeks på 10 helt normalt. Østpå, for eksempel i Thailand, kommer UV-indekset nemt op på 13, og i Andesbjergene i Sydamerika kan det ofte nå op over 25. Dagens UV-indeks og din hudtype afgør, hvor længe du højst kan være udenfor uden solbeskyttelse. UV-indekset er en samlet vurdering af, hvor skadelig solens stråling er for huden. Og selvom det er overskyet eller lidt køligt, kan UV-indekset sagtens være højt. Du kan tjekke både UV-indekset og din hudtype i appen UV-index. Så ved du, hvornår du skal beskytte dig i solen, både herhjemme og på ferien.